Når jeg maler eller i hele taget beskæftiger mig med kreativitet, så er det som om, at jeg sætter et eller andet stik i en fælles bevidsthed, kommer ind i et fælles bibliotek, hvor al viden, der nogensinde har eksisteret, findes, og hvor man kan lære alt. Det er et område, der er uden for tid og rum. Det vil sige, når jeg maler, så er det nogle gange, jeg maler ting, som jeg ved, jeg ikke kan. Ting, som jeg ikke har lært. Så siger jeg til mig selv, det her kan jeg ikke. Men det er der måske nogle andre, der kan, eller har kunnet, eller vil komme til at kunne i fremtiden. Eftersom at det her felt er uden for tid og rum, så kan det jo være noget, der ikke er sket endnu. Og som måske aldrig kommer til at ske som andet end informationer, der kommer ned til en på den måde. Derfor så hedder billedet Lessons in Transformations, fordi det viser, hvordan det er ligesom en undervisning i, hvordan transformationer foregår. Hvad er energien i forvandlingen? Det vil sige, alt er jo forvandling. Så det er hele livets princip, jeg på en eller anden måde får forklaret i det her billede. Og jeg lytter ydmygst. Det her kalder jeg Dancing with an Angel, så det er den der fornemmelse af, at man pludselig bliver suget ind. Det er ligesom sådan 4 retninger. Man bliver suget ind i en eller anden essens og budt op til dans af en engel. Og jeg kan kun opfordre alle til, at hvis I bliver budt op af en engel, så sig ja. Det er en skøn oplevelse. Det her, det hedder Raving Dionysus. Altså Dionysos som ritualets gud. Ham, der kaster dig ud i livets ekstremer. Hvis du ikke går med, så vil du helt sikkert blive ødelagt, hvis ikke du giver efter for ekstasen. Men giver du efter, kan du også blive ødelagt. Det er det, der er sjovt ved Dionysos. Han er sådan set ingen moral, men han er den der naturkraft, som vi bliver nødt til at give os hen til, hvis ikke vi skal miste os selv. Men det kan godt være, at der kommer et par bloddråber undervejs. Jeg kan ellers godt lide at fortælle mine billeder, men i det her tilfælde, der var der så mange processer, der startede samtidig. Og så mange overlap, at jeg var nødt til at kalde billedet unspoken. Så I må altså tage mine ord for, at der ikke rigtig er nogen ord om det her billede. Det her, det bliver kaldt det pornografiske hjørne. Det er egentlig lidt uretfærdigt, fordi for det første så er det her altså løg. Og for det andet så er det her slet ikke ment pornografisk. Det hedder Fallen Madonna. Så den her del, det er sådan den klassiske, ikoniske, rene kvinde, og så bevæger man sig længere og længere ned, og så måske til hendes egen overraskelse, så forandrer det sig, der kommer en helt anden dyrisk energi, og der er næsten sådan ild nedenunder, kan man se på lyset, og der kommer en hale ud af hende her, og vi ved ikke, om den er på vej ud eller på vej ind. Men det slutter i hvert fald i et hjerte, sådan for at understrege, at kærligheden skal i hvert fald have de her dele for at være fuldkommen. Måske skal kvinden have de dele for at være fuldkommen. Den her, den hedder Feline Morphology, altså sådan katteagtig morfologi. Den her fornemmelse af, at man kigger i katteøjne, de har jo ikke så meget udtryk som hundeøjne, og når man kigger i katteøjne, så skal man ligesom se hele kattens sjæl gennem nogle næsten ubevægelige øjne, og når man kigger et stykke tid, så er det som om ansigtet på katten forandrer sig, snuden bliver måske mere menneskelig, man kan næsten forestille sig, at der trækker sådan en barnekrop, eller måske en gammel mand, ud af sådan en kat. Og det er den her fornemmelse af at kigge ned i ingenting, eller kigge ned i noget, der er meget dybt, man kan have sådan en kat. Uudgrundeligheden. Det næste hedder Soft Touch of a String, og det er altså faktisk et forsøg på at male toner. Når man anslår en streng, så vil den først vibrere op og ned, derefter vil den vibrere i 2 dele, og så i 3 dele, og så videre, og så videre. Det er det, der danner overtoner. For hver gang den vibrerer på en ny måde, så kommer der en ny overtone. Og der er folk, der mener, der er videnskabsfolk, der mener, at alt, overhovedet al form for vibration også har overtoner. Det vil sige, at vi har sådan en klang liggende overalt i livet. Og når man berører en streng ganske let, og den svinger rundt i rummet, så vil den jo også svinge ind i os, og vores følelser vil begynde at svinge, hvis det ellers er musik. Og hvad er det for noget mærkeligt noget? Fordi der har du så en sammenhæng mellem følelser og lyd, og så den her fysiske bevægelse. Det synes jeg er meget interessant.
Det her billede hedder Dragon Lies. Det er jo de to symboler, kineserne bruger for yang og yin, altså det mandlige og det kvindelige, og dragen her fortæller løgnehistorier til tigeren. Det er det, der er pointen her. Løgnehistorier om kærlighed og fred. Peace and love, ikke? Den fortæller tigeren, at alt er okay, der er fred og kærlighed alle vejen. Det er jo løgn. Men det er jo ikke helt løgn, for det er jo inde bagved. Men tigeren er alligevel begyndt at vågne. Den spidser ørerne, og den begynder at rejse sig og vil ud i verden. Ligesom om den kvindelige energi nu vågner og vil ud i den verden, som mændene har ødelagt de sidste par tusind år. Så vågner den kvindelige energi også i mændene, og så skal vi ud og lave en bedre verden. Det her billede er et ud af en længere serie også, som jeg malede, da jeg samtidig med i radioen hørte om Fukushima. Og egentlig malede jeg temmelig meget før det gik op for mig, at jeg malede et japansk tempel. Og det gav mig lidt af et chok at høre om den historie, og jeg vil stadigvæk sige, at vi har ikke hørt det sidste til det uheld. Der bliver jo ved at sive radioaktivitet ud i Stillehavet, og måske på et tidspunkt kan man ikke spise fisk i Stillehavet eller noget andet. Måske når det helt over til den amerikanske vestkyst. Hvad stiller man op med en befolkning, som ikke kan drikke deres eget vand, for eksempel? Så templet her er blevet radioaktivt, ikke? Så det er sådan, hele serien hedder Collapsing Japan. Altså, det er jo sådan lidt ordspil, ikke? Det kan både betyde det faldende, eller det sammenstyrtende Japan, men det kan også betyde, at vi sammenstyrter Japan. Altså, denne her atomkraft, som alle synes var så fantastisk, den er altså i gang med at ødelægge et helt land. Og så har jeg taget fat i traditionerne her, ikke? Jeg har taget fat i templet, som repræsenterer sådan hele deres historie, men også vandet, som det siver ned i. Men ovenover det hele, der rejser sig en engel, så måske ender det hele godt. Det er også et led i Collapsing Japan-serien, altså at dyrene i skoven bliver radioaktive, opløses, går under sammen med elementerne. Det forrige billede var vand, ikke? Det her, det er så jord. For hvert et billede har det et element og et eller andet princip, et japansk historisk princip. Det er også fra Collapsing Japan-serien, hvor samuraien her, som også repræsenterer sådan ligesom Japans sjæl, han ved godt, han er ved at skrumpe, han ved godt, han er ved at forsvinde, kraften forsvinder ud af hans ryg. Og det uafvendelige kollaps, som han er en del af. Og denne her samurai-tradition, som jo på en måde repræsenterer noget meget smukt, det her stille og koncentreret og meditative, som samtidig har været en ulempe for Japan, fordi det også er det følelseskolde. De er for stille, de er for ubevægelige, så det at slå andre mennesker ihjel pludselig ikke er noget problem. En samurai er en lejesoldat. Men hele skønheden i denne her 1000 år gamle tradition forsvinder altså ud af ryggen på denne her ensomme samurai. Det er også Collapsing Japan. Her er det vinden som et element, luften, der suser over de gamle bygninger og visker dem ud. Og der står en person her, som også er ligesom blevet indholdsløs. Han er blevet suget tom, samtidig med at baggrunden er ved at lyse op og varme op og måske eksplodere, implodere, nedsmelte. Det var de følelser, jeg havde, mens jeg malede det. Det er igen fra Collapsing Japan-serien. Den her hedder så Spirit. Som et andet led i den japanske tradition, så forsvinder også deres traditionelle spiritualitet. Munken, der sidder her, beder informationer går ud af hans hjerte. Alle de vigtige informationer går ud i fælles bevidstheden og bliver gemt, men han selv er ved at forsvinde, og det ved han godt. Alle hans silketøj og rituelle udstyr bliver meningsløst, fordi Japan står for fald. Den her serie kalder jeg Unwinding the Weaver. Den er oprindeligt meget større, og den er skabt ud fra følelsen, jeg havde på det tidspunkt af, at lyset sådan var ved at dække sig af et eller andet sådan edderkoppespind af magtstrukturer og
mørke. Da jeg så havde lavet dem, så fandt jeg ud af, at det skulle nok egentlig omvendt. Det er nok lyset, der er ved at trænge igennem de her magtstrukturer og de her spindelvæv. Så unwinding the weave, altså at man ligesom trækker trådene op i væven og får det, der er vævet til at forsvinde. Så på hver eneste billede, der trænger lyset igennem, og på denne her, der er så de her tråde blevet mere bøjelige og mere levende, og samarbejder måske også med lyset, ikke? Så det vil jo være det ideelle. Ja, det her er fra en lidt mørk periode i mit liv, hvor jeg havde brugt nogle år på at sætte mig ind i verdens tilstand. Det skal man jo passe på med. Men jeg fik næsten følelsen af, at der sidder sådan nogle djævle og kalkulerer sig frem til alle de der rædselsfulde ting, der sker i øjeblikket. Altså han her har måske siddet med sådan 2 pinde eller 2 elektroder og sat dem sammen, og så der skete noget der, ikke? Ligesom nogen jo har siddet og kalkuleret sig frem til atombomber og landminer og alt muligt andet. Og det er lidt det samme, der er i denne her sidste Smiling Santa. Denne her fornemmelse af en umættelig mund, der spiser sig igennem verden, som altid vil være sulten, fordi hvordan kan man blive mæt, når man spiser ting, man ikke har brug for? Det hele vækstparadigmet, hele den neoliberalistiske konsumerisme, så han er sådan begyndt at blive ret usund, kan man se. Men det er altså julemanden. Beklager. Den her hedder Orchestrating Doomsday, så det er måske den her fornemmelse af, at der er et eller andet princip, eller måske også nogle personer, der kan sidde og forestille sig, hvordan man laver og designer den her dommedag, som vi næsten er inde i nu. Så altså helt kynisk og koldt, og måske ovenikøbet med et lille smil, sidder de og designer alt det, der sker nu af forfærdelige ting, hvor hele naturen og ressourcerne og økonomien er sådan ved at nedsmelte. Passion attacks hedder den her, og det er altså den der fornemmelse, man kan få af, at, og som jeg håber alle har prøvet på et eller andet tidspunkt, at passionen overvælder en, passionen angriber en, og man har et øjeblik, hvor man faktisk bliver lidt bange. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så har jeg altså også nogle gange afvist passionen, når den kom, for eksempel i form af sådan et par drabelige kvindeøjne der. Og det fortryder jeg i dag, så hvis jeg har et budskab til ungdommen, så er det, når det kommer, så giv efter for det. Men I skal også være klar til, at man kan få nogle tæsk, ikke? Og det er jo en del af livet, og en vigtig del af livet. Den her hedder Frustration Frozen on a Wall. Og den skabte ud fra en følelse, jeg havde i den periode af, at jeg prøvede virkelig at gøre verden opmærksom på, altså det er jo en del år siden, hvor der ikke rigtig var så meget opmærksomhed omkring de her problemer, som verden stod overfor. Og jeg blev meget frustreret til sidst, men jeg havde også fornemmelsen af, at min frustration næsten frøs fast, altså ligesom blev til et stykke graffiti, et opråb, der sad på en mur og blev ufarligt og meningsløst. Så råbet er der stadig, men vi kan ikke høre det.